Jeg hedder Daniel Valentin, og jeg ejer det, der hedder Nabopris. Vi tilbyder alt inden for haveservice og vinduespolering. Hos Nabopris har vi gjort det lettere for vores kunder at få samlet alle fakturer et sted og køre en abonnementsservice hver eneste måned. I stedet for, at man får en faktura hver gang, at vi har været ude, så har vi gjort hele processen meget nemmere. Hos Nabopris, der slipper I for alt bekymring omkring vedligeholdelse af haven og vinduespoleringen. Vi kommer til aftalt dato og tidspunkt, og I kan bare læne jer tilbage og få en rigtig god oplevelse. Selvom vi er forholdsvis nyopstartet virksomhed, så har folk taget rigtig godt imod vores services. Og det er bundet op i, at vi har rigtig mange dygtige fagfolk, og vi kan også komme mærke derude, at det er nemmere for kunden at forstå måden, vores virksomhed kører på, i forhold til, at vi kommer f.eks. hver 3. måned eller hver 2. måned, at det simpelthen bliver lagt ind i et skema og system. Hvis du som kunde, erhverv eller privat, gerne vil være del af Nabopris, så er der 3 måder at gøre det på. I kan enten booke online via vores bookingsystem og selv vælge dato og tidspunkt, så kommer vi. Eller I kan ringe til os på hovednummeret, eller I kan udfylde vores formular på hjemmesiden, og så ringer vi tilbage til jer.